Sidste år tog Nikolaj et kig på Monster Energy Supercross fra Milestone, eftersom de tilsyneladende har sat deres motocross-spilserie MXGP på pause, så er de selvfølgelig klar med endnu et supercross-spil i år til dem, som bare ikke kan få nok af mudder, ræs og pinlige styrt. Ja, jeg kender lidt til Milestone og deres mange motorsportsspil. MotoGP 14 var et af mine favoritspil fra det år, og det førnævnte MXGP var også ganske udmærket. Det var så dengang, i 2014. Ikke overraskende har jeg lidt højere forventninger til et Supercross-spil her 5 år senere. Nikolaj var ikke ligefrem begejstret for forgængeren, så lad os da håbe på store forbedringer i Monster Energy Supercross 2. De sædvanlige og efterhånden forventede baser er dækket, når vi snakker om game modes. Den primære karrieredel, turnering, de enkelte events, et åbent område til træning og online multiplayer. Milestone har i denne efterfølger valgt at udvide karrieredelen af spillet i deres forsøg på at give et mere nuanceret billede af, hvad en rytter egentlig foretager sig i deres jagt efter førstepladsen. Det lyder måske allerede nu mere omfattende, end det egentlig er, da der basalt set er tale om et unlocking-system til din selvskabte rytter, der bliver kædet sammen med forskellige beslutninger, som du tager i løbet af en uge op til det næste løb. Der er mulighed for at træne, udfordre computerstyrede rivaler direkte eller i en time trial, og til sidst opnå penge eller fame igennem fotoshoots og interaktion med fans. Shoutout til min sponsor, Not Up. Håber jeg gjorde jer stolte med de sweet picks. I teorien burde dette resultere i en betydelig forbedring på singleplayer-fronten, og jeg skal også rigtig glad for træningsøvelserne, men tempoet bliver sgu lige lovligt sænket på grund af disse ekstra opgaver. Det ville være acceptabelt, hvis det ikke var på grund af det frustrerende langsomme unlocking-system, der virkelig testede min tålmodighed, da jeg aldrig rigtig følte, at jeg kom nogen vejen, til trods for et par gode resultater på banen. Når vi nu alligevel er ude på banen, så kan jeg da lige undersøge, hvordan det står til med køremekanikkerne i Monster Energy Supercross 2. Det er på overfladen, hvad jeg forventer ud fra min erfaring med MXGP. Dengang snakkede jeg om, hvordan en motocross-løbende var et kontrolleret kaos, som man gerne vil være en del af, og det er til en vis grad også tilfældet her, men det føles alligevel lidt spøjst på nogle områder. Heldigvis har de sat en tutorial front and center denne gang. Tak skæbne for det. Jeg tror bare ikke helt, at AI'en klarer sig særlig godt på disse indendørs supercrossbaner, da der lidt for ofte opstår bizarre situationer, hvor du kan sidde dybt koncentreret, blot for at blive fanget i en glitch eller en underlig opførsel fra dine konkurrenter. Det kommer dog til gavn, da cirka 8 modstandere sad fast midt på en høj bakke og respawnede pludselig lidt tilbage på banen, hvilket gav mig mulighed for at indtage førstepladsen. Måske skulle de lige drikke lidt Monster energidrik inden løbet, så de lige kunne vågne lidt op. Når det drøner derudad, så er det stadig en underholdende oplevelse, men det føles bare som om, at der er en hel del længere mellem de øjeblikke i denne omgang. Der er jo altid multiplayer, så man kan slippe for de computerstyrede modstandere. Jeg kan stadig ikke helt sige, at jeg er bekvemt med kørefysikken her i Monster Energy Supercross 2, men det er da en mere optimal løsning. Jeg har haft en lang pause fra Milestone, bevares, men det ændrer ikke på, at jeg anser Monster Energy Supercross 2 som værende et tjusket slutresultat. Er det bedre end forgængeren? Ja, det vil vist være misvisende at antyde andet, men der er også bare mange områder, hvor Milestone ubevidst smider en gren ind i deres eget forhjul. Under de rette omstændigheder, så kunne jeg sagtens forestille mig et Monster Energy Supercross 3, hvor alting lige falder på plads. Men så er jeg vist også bare håbløst optimistisk.